alle sammen, det er den manddeal her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Modded Minecraft. Oh yeah baby. Og det er selvfølgelig inde fra min egen modpack. Jeg glæder mig sindssygt meget til, at vi skulle spille i dag. Eller rettere sagt, jeg skal spille i dag, og I skal se på. Men det bliver super fedt. Og det er super dejligt at se al den opbakning, serien har. Så det er altså bare noget, der virkelig varmer. Og jeg gør selvfølgelig mit til, at det nok skal blive underholdende at se på. I sidste afsnit, der byggede vi jo en nedgang til en mine. Skal jeg lige se, om jeg kan huske, hvor den er henne. Jeg mener, det var heroppe, jeg lavede den. Var det herinde? Kan bare stå det her hus? Nej, det var ikke det her hus, jeg ødelagde. Så har det nok været det her hus herovre. Lige præcis, det var her. Der fik vi lavet en dejlig elevator, så hvis vi trykker på 1, så bliver vi kørt ned. Og vi skal selvfølgelig lidt hernede i dag. Det skal vi, fordi vi skal se, om vi kan samle lidt basale ressourcer. Hvis vi kan det, så kan vi forhåbentlig lave noget rigtig, rigtig sjovt. Har der hele tiden været jern eller guld der? Det tror jeg så lige, jeg tager. Kan jeg lige bruge vanminer på det? Ej, og så er der også noget jern der. Hold da op. Oh, så er der så lige sådan en grimmerjern der. Damn, en geonak. Okay. Der var lige en kiste, der døde der. Hold da op. Det var fordi, den er spawnet, tror jeg. Damn. Den er rimelig hård, før jeg måske skal bruge hakken. Oh, den kunne slet ikke tåle hakken. Hold da op. Wow. Nå, så fik vi da godt med ting og sager her. Og der er lidt redstone der. Skal vi se, om vi kan mine det. Godt. Og det fik vi lidt af her. Så er vi simpelthen nede på bedrock. Okidoki. Har vi ikke noget, vi kan... Nogle sten eller et eller andet, vi kan bruge? Det må vi da have. Lad os lige prøve at se her. Bør lige hoppe op en gang. Der ligger lidt ting hulter til bulter her. Aha. Fik jeg kisten? Det gjorde jeg. Super. Og vi skal altså lige have lavet noget lys der. Hold da op. Kunne vi ikke få noget cobblestone? Sådan. Nå, jeg havde cobblestone på mig. Det er bare mig, der er super blind her. Okidoki. Fordi så vil jeg lige lukke til. Nå, hvor kom jeg fra, før vi blev overfaldet? Den der geonak der. Det er jo lige det. Det er jo ikke sådan, at man bliver overfaldet af en geonak. Men det, jeg gerne ville, det var, at jeg ville gerne have lidt ressourcer, fordi jeg godt kunne tænke mig, at vi rent faktisk fik leget lidt med de her sådan, chance cubes. Og chance cubes, det er lidt ekvivalenten af, hvad er det, de hedder? Lucky blocks. Det er simpelthen lucky blocks. Lucky blocks findes vist ikke helt til den her 1.10 endnu, men der er rent faktisk det her, der hedder chance cubes. Og med chance cubes, der kan vi... jeg skal lige have den her. Der kan vi nogenlunde lave det samme. Det samme trick. Hold da op, de er godt nok aggressive, de der nogle gange. Wow. Men chance cubes, der skulle være en chance for, at vi kunne få noget godt, og der skulle også være en chance for, at vi får noget dårligt. Så det må vi sådan lege lidt med. Men det vi skal bruge, det er simpelthen, vi skal bruge noget lapis. Vi skal have, hvad er det, 9 plus 8, 9, 18. Så vi skal bruge 17 stykker lapis for at lave en enkelt chance cube. Jeg har rent... Nej, det er faktisk ikke herinde, jeg har fået en lapis. Jeg troede lige, jeg havde noget lapis. Eller det kan godt være, at jeg har noget lapis, jeg kan ikke huske det. Men lige nu, der prøver jeg altså bare at se, om jeg ikke kan... finde frem til et eller andet hernede. Ja, så det vil jeg lige gøre. Jeg har lige minet her. Og der er rent faktisk en chance cube, der gemmer sig nede her. Jeg havde glemt, at der rent faktisk var en mulighed for, at man kunne finde chance cubes ude i terrænet. Det vil sige, at der er en chance for, at de genererer naturligt herude. Og der er altså en her. Lad os prøve at trykke på den. Og det kan være, vi skal mine den. Lad os prøve at se. Kan vi tjekke, hvad level den er eller sådan noget? Jeg ved, der er nogen andre amerikanske... Minecraft-spillere, de har lavet et eller andet, så man kunne teste, hvad level den var. Men jeg ved ikke, om man skal bruge noget specielt for det. Nu prøver jeg bare at mine den. Hvad er det? Nej, nej, miniko, miniko. Det er Pickles. Hej, Pickles. Der må ikke ske der noget, Pickles. Kom her. Moo. Vi fik en ko simpelthen. Hold da op, vi fik en ko. Amen, altså. Der kan I se... Der var vi sådan, det var da meget heldigt, at vi lige har en ko. Jeg tror ikke, jeg vil mine videre herinde, fordi så kan koen stå herinde og hygge sig, måske blive stor, sådan at vi har et eller andet, vi kan tage den ud med, så kan vi gøre det. Lad os prøve at se, så gør vi lige sådan der. Så kan koen stå derinde, og så miner jeg bare en anden gang. Lad os prøve at se. Lad os se, gang den går hertil. Dertil, ikke? Lad os lige se. Jo, den går hertil, så miner jeg lige der. Det vil sige, dum, du siger, jeg kan lave en ny gang her. Super. Yes. Der. Godt. Så burde jeg kunne gøre sådan her, uden at gangene stod mod hinanden. Yeah, baby. Det vil sige, at der skulle rent faktisk være en bloks mellemrum lige nu her. Ja, det er super fint. Så er der ikke noget, der går til spil. Godt. Så vil jeg fortsætte lidt mere mine nedad her, og så håbe på, at jeg kan finde noget lapis, så vi kan lave nogle af de her sådan, chance cubes helt selv.
Okay, og der er simpelthen sådan noget lapis lige her. Lad os prøve at se en gang. Der var lidt hernede. Hvor meget fik vi? 37. Det vil sige, at vi rent faktisk kan lave sådan en selv nu. Det synes jeg bare, vi skal få gjort. Det var meget heldigt. Lige da jeg slog et kamera, der minede en gang, og så var der nogle blocks med det her lapis ting. Så det er super lækkert. Lad os straks prøve at komme hen og lave det her. Lad os se. Vi skal have en blok. Ja, og så skal vi have rundt om her. Good. Det er så en chance cube. Jeg tror ikke, kan vi lave en mere? Jo, vi kan faktisk lave to. Jeg skal bare gøre sådan her. Der. Jeg ved altså ikke, hvad det er, der larmer lige nu. Det må være en eller anden mob af en art, der driller. Men nu har vi to chance cubes, så jeg synes faktisk, måske bare vi skal åbne dem ude i det fri. Det kan være, vi skal lave et lille chance cube område, hvor vi gør det. Fordi hernede, der er altså lidt for meget larm lige nu. Der fik jeg da lige placeret nogle torches. Så det var rigtig fint, hva'? Lad os bare se. Der. Wow, det var da smart. Det må være et mod, der gør sådan her. For eksempel, hvis vi tager to stykker oakwood, så får vi med det samme alle de sticks, vi kan få. Super fancy. Nå, men det er da ikke helt dårligt, fordi så kan jeg bare få en masse torches sådan her. Dejligt. Amen altså. Det er da herligt med det her modded Minecraft. Okay, dokie. Hvor skal vi åbne de her chance cubes inden? Lad os prøve at se. Er der nogen, der har været ledet ved os? Så kan vi tage deres hus. Ej, det vil også være dumt at udlægge et fuldkommen perfekt fungerende hus. Vi går herover til bjerget. Der er nogen, der har sagt, at jeg skal udforske bjerget, så det kunne vi jo passende gøre på et tidspunkt. Men jeg tror, vi går over broen her og placerer chance cuben, og så ser vi, hvordan det går. Det var også en, der skrev, at de synes, min bro var rigtig grim. Men hvad vil du altså gøre ved det? Jeg har brugt det materiale, jeg har lige nu, og den her, jeg synes, den er udmærket. Du må hjertens gerne synes, den er grim. Det er fint nok. Det kan jeg godt leve med. Godt. Jeg har to. Lad os prøve at mine en. Lad os se. Skal det der? Those items of yours need a little personality. Tror jeg fik... Skete der noget? Jeg ved ikke rigtig, hvad der skete her. Jeg synes ikke, jeg fik noget. Nå, det ved jeg ikke. Skete der noget med den her? Det ved jeg ikke. Nå, det er der ikke noget, jeg ved. Nå, men så prøver vi igen. Det lød ikke rart. Wow, det forstår jeg slet ikke. Er vi ikke... Jo, vi er på normal, så der burde ikke være noget galt. Det var så lidt trist, det der. Der skete ikke noget. What? Hvorfor skete der ikke noget? Det var bare spild af lapis. Hold da op. Det var ikke lige, hvad jeg havde ventet. Hold da op. Nå, men det er der ikke så meget at gøre ved. Det kan jeg ikke rigtig lave om. Det er jo ikke rigtig min skyld, kan man sige. Jeg prøvede i hvert fald. Men det vi kunne gøre her, det var, at vi rent faktisk kunne udforske det her bjerg. Jeg tænker, vi måske kan få noget rigtig fancy ud af det på et tidspunkt. Lad os prøve at se. Lige nu, der tror jeg, vi laver en lille trappe op. Så det er nemt at se, hvilken vej vi skal gå. Der. Ja. Det er måske ikke det mest spændende at se på det her. Men det er faktisk, det bliver ret brugbart. Vil jeg tro på. Sådan her. Der. Kan vi hoppe op her? Aha, der, yeah, baby. What? Så er det? Hvad sker der, venner? Det giver jo ingen mening, det her. Hold da op. Jeg ved ikke, hvilket mod det er, der gør det her. Men herfra, der kan vi faktisk se vores landsby. Det er ret nice. Men jeg ved altså ikke lige, hvorfor det bliver sort. Jeg ved ikke, om det har noget med bjerg. Nå, nu forstår jeg. Det her, det er Darkstone, det vil sige, der er rent faktisk et eller andet med de her blocks, vi går på. Ja, hvis man altså ikke falder ned. Okay, men så ved vi det. De her Darkstone blocks, de gør altså, at vi ser sort, hvis vi rører dem. Havde vi spillet på en multiplayer server, så kunne vi bruge dem sådan lidt i forsvar. Ja. Gør vi sådan her. Prøv bare stille og roligt at komme op. Der. Og kunne vi så gøre sådan, så vi kom op her. Ja. Sådan der.
Jeg ved som sagt ikke helt, om der er noget heroppe på toppen, men der var nogen, der spurgte, om vi kunne udforske bjerget, og det synes jeg da godt, vi kan. Det er da sådan en rimelig nice bjerg, som vi muligvis kan få et eller andet ud af, og det er godt nok stort, hvis altså, det ikke forsvinder det her, sådan, så vores syn ikke forsvinder. Hold da op. Det kunne jo være, at der var nogle lækre ting at sige heroppe. Det ved man aldrig. Prøv at se. Okay, vi er nok nødt til at bygge hele vejen op for rent faktisk at kunne få lov til at bestige det ordentligt. Sådan der. Ja. Fint. Så det kommer fra det her mod Abyssalcraft. Jeg ved ikke sådan rigtigt, hvad det gør. Men fancy er det. Der er nogle hvide blocks rundt omkring. Nu gør vi lige sådan her. Sådan der. Ja. Hov, har den fået et navn, den her? Nå, okay. Den hedder Pulp John's Fiction's Big Giant Sharp Pokey Thing. Okay. Den har fået et navn, efter jeg minede den der Chance Cube. Så det var det, der skete. Okay, dokie. Nå, men jeg ved ikke rigtig... altså ikke rigtig, hvad det gør, det her. Må jeg nok indrømme. Hvis jeg nu lige fjerner sådan tre gange her, så er det lidt nemmere for mig. Og lægge noget af det her sådan cobblestone, så vi kan gå på det og udforske lidt. Prøv at se. Der. Aha. Der. Godt, okay. Nå, lad os prøve at se her. Hvad kan vi se? Vi kan se, der er noget sort der, som vi muligvis kan udforske. Men jeg kan ikke se, hvad der ellers skulle være heroppe. Jeg synes, det virker sådan lidt håbløst. Bortset fra, der er et kæmpe bjerg der. Det kan være, vi skal have fat i en jetpack, og så komme derop på et tidspunkt. Lige nu tror jeg ikke rigtigt, at vi får så meget ud af det, må jeg nok sige. Der virker lidt langt derover, og jeg ved heller ikke, om der er noget deroppe. Så det rette måde at gøre det på, er nok ved at få en jetpack, og så komme derop på et tidspunkt. Det vi kan gøre, er, at vi kan prøve at hoppe ud her, hvis den der forsvinder. Lad os lige prøve at se, hvor kunne vi ramme vandet henne. Det virker også, som om, når vi kigger på de her dark stones, så vi rent faktisk får... Og vi bliver blændet. Okay, kan vi komme i vandet? Puh, sådan der. Der ligger noget herovre. Og jeg er ikke helt sikker på, hvad det er. Jeg mindes, at jeg måske off-cam lige har kigget ind sådan hurtigt. Men jeg kan ikke helt huske, hvad det er, der gemmer sig over. Jeg ved bare, der er en nedgang herovre, og vi er lige nødt til at finde ud af, hvad det er for noget. Der er en fisk der. Okay, okay. Lad os prøve at se her. Ja, det er rigtigt nok. Jeg har sat en torch. Mere har jeg sådan set ikke hernede. Det her, det er Moonlit Stone. Nå, der er ikke mere end det her. Her har vi simpelthen fået en kælder. Spørgsmålet er, om den fører nogen sted hen. Skal vi prøve at se, om det fører nogen sted hen? Eller om der bare kommer vand ind. Det er jo sådan lidt interessant at finde ud af, synes jeg. Aha. Hvad hvis vi går nedad? Kommer der så noget her? Måske. Det kan godt være, der kommer noget, hvis vi går nedad. Det skal jeg ikke kunne sige. Vi kan lige prøve at se. Nej. Hvad må man kan bruge det her til? Lad os prøve at se, det er det her monolith-sten. Hvad kan vi bruge det til? Vi kan bruge det til at lave forskellige ting. Monolith-stone-piller, og vi kan lave en sacrificial altar. Okay, så det virker som om, vi måske skal bruge det her på et tidspunkt. Okay. Ja, det ved jeg så ikke noget om. Nå. Det er der ikke så meget at gøre ved lige nu. Sådan der. Godt. Vi viser de her sten med, og så håber vi på, at vi kan få et eller andet ud af dem senere hen. Jeg står lige og kigger mit inventory, og jeg har rent faktisk fået nogle flere ting. Jeg har fået den her Button Boys P90 og Pulp John Fiction Smasher. Og jeg aner ikke, hvad det er, men det må næsten hænge sammen med det, jeg lavede den der Chance Cube. Lad os prøve at se. Den her, skal vi prøve at se, hvad gør den? Det bliver bare normalt tenor. Hvad med det her? Hvad bliver det for noget? Det er bare Andesite, der har fået et nyt navn. Eller granite, okay. Så det, ja, det er jo lidt ligeglad med. Okay. Fløjten er ligeglad med det der. Okay. Ja, så det var da lidt, lidt trist. Jeg troede måske lige, at jeg havde fundet noget super lækker. Det havde jeg så ikke. Så det er så rimelig nederen. Jeg er så lidt uden for basen. Jeg har lavet mig nogle armer, og jeg har rent faktisk tænkt mig at udforske lidt. Her har vi blandt andet noget, der hedder chestnuts, så dem burde vi kunne spise. Lad os prøve at se. Dem kunne jeg godt tænke mig sådan om. Kan vi putte dem på træer, eller hvordan fungerer det? Måske kan vi kombinere dem med, hvis vi lige fælder det her træ. Måske kan vi kombinere de her chestnuts med en sapling. Lad os prøve at se. Det har jeg læst noget, man måske kan. Nej, det kan man så ikke. Nej, okay.
Men vi fik nogle chestnuts. Jeg ved så ikke helt, hvordan man får dem i fremtiden, men det er jo så noget, vi må arbejde på. Her har vi noget, der hedder Shaded Garden, og de dropper vist forskellige typer mad og andre frø og sådan noget, vi kan bruge. Lad os prøve at se, hvad har vi ikke helt behov for? Det, jeg lige vil kigge på, det er, at jeg ved, at jeg har installeret et mod, der gør, at vi har en indbygget skraldespand i mit interface. Jeg vil bare lige se, hvordan jeg bruger dem. Lad os prøve at se. Tools, Vainminer, Whaler. Bum, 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 bum. Jeg ved, der er... Nå, Trashlot, Delete, okidoki. Lad os prøve at se her. Hvis vi så lægger Darkstone, Cobblestone ned her, trykker Delete. Ah, så forsvinder den. Okay, det vil sige, at vi kan i virkeligheden bare holde tryk på Delete. Cool, så forsvinder de. Jamen, det gør det jo hele noget nemmere med nogle af de her ting. Der er mange, meget af det her, som jeg ikke sådan lige har behov for. Og det gør jo også, at vi hurtigere kan samle ting og sager op. Blandt andet for nogle seeds, nogle saplings osv. Det er meget cool det her, at vi kan gå efter de her gardens, og så samle nogle ting op. Lad os prøve at se, der er en mere der, en shared garden. Der er faktisk nogle stykker her, hold da op. Der er godt nok virkelig mange her. Wow, alle de her shared gardens. Wow, damn. Nå, men lad os se, hvad vi har fået så. Der er nogle turnips og sådan lidt. Hold da op, vi kan godt smide den der. Har vi fået noget, vi kan bruge? Vi har noget cotton. Spørgsmålet er, det kan vi godt... Det skal vi rent faktisk bruge, fordi cotton kan vi lave om til string, eller til wool. Lad os prøve at se her. Det kan vi lave om til string. Og en af de ting, jeg var ude efter, det var faktisk string. Fordi jeg godt kunne tænke mig at lave en golden lasso. Og en golden lasso kan vi bruge til at transportere dyr. Det vil sige, at vi rent faktisk kan finde nogle køer, eller nogle får, og tage dem ind i basen med den her golden lasso. Så det er rigtig, rigtig godt, at vi har fundet noget cotton. Men jeg kunne måske bare godt tænke mig, at der var noget mere af det. Prøv lige at rydde lidt mere op. Hvad skal vi ikke bruge her? Det kan godt være sådan lidt svært at finde ud af. Det her monolith stone, det ved jeg ikke, men jeg ved, hvor der er en helt hule fyldt af dem, ikke? Så det er måske ikke så brugbart lige her nu. Nå, lad os prøve at samle de her ting op. Mm-hmm. Vi har fået en masse sjove ting her. Så det er altså ikke helt dumt. Men jeg kunne godt tænke mig, måske et frø, så jeg kunne plante noget cotton, altså noget uld. Ja, nogle uldplanter. Ja, har vi fået noget mere uld? Vi har fået lidt mere uld. Men vi skal rent faktisk bruge en uld mere. Sådan der. Godt. Så har vi rent faktisk nok string til at kunne lave sådan en golden lasso. Så det her har jeg lige tænkt mig at lave. Så det lykkedes mig at få nogle dyr. Altså jeg fandt ikke flere køer end den jeg har her. Oh, hej Fondok. Men jeg har pickles her, som vi fik en chance cube. Jeg fik samlet 2 høns, jeg fik 2 får, og jeg fik 2 grise. Det synes jeg egentlig er en meget god høst. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg rent faktisk vil prøve at få fingrene i sådan en farmer her. I kan prøve at se det mod, vi har leget lidt med. Progressive Automation, lige præcis. Det har sådan en, der hedder en Animal Farmer. Og den gør jo, at der står her... Used to breed, altså man kan bruge den til at formere dyrene, altså for dem til at breede. Man kan også bruge dem til at fjerne uld og få mælk. Og det har jeg tænkt mig, at vi skal prøve at kigge på. Det vi skal have fingrene i, det er, at vi skal have noget træ, og vi skal have et føne, så vi skal have en saks. Og det burde vi sådan set rimelig nemt kunne få fingrene i. Nå, lad os se, jeg tror, jeg har ressourcerne, vi skal bruge. Vi har nu en wooden animal farmer. Og den skal stå på samme niveau som dyrene. Lad os prøve at se her. Det den skal have, det den skal have noget kul, og så skal den vel, den skal have noget til at breede dem med, for eksempel wheat. Mm-hmm. Det vil sige, hvis koen kom i nærheden, så ville den rent faktisk kunne breede, men jeg tror måske, at de her grise, de skal have gulerødder for at kunne breede, sådan plejer det jo at være. Lad os lige prøve at skubbe koen over en gang, og så se om det virker. Prøv at se. Det du fodrer. Not ready, no items. Okay. Okay, så den venter bare, den der. Det virker lidt mærkeligt. Lad os lige prøve at se en gang her. Hvad står der? Den skal være på samme level som dyrene. Det vil sige, at den burde være her. Det kan selvfølgelig også godt være, at de mener, at den skal være lige under. Altså, at den skal være på det niveau, de går på. Det kan vi jo godt teste og se, om det er tilfældet. Lad os prøve at se her. Hvis jeg nu går over med den. Den var her. Og jeg satte den sådan lige her for eksempel. Sådan lige der. Så sagde bum. Og bum.
Ja, det er sådan der. Nu kan se, nu vil den gerne breed for eksempel, ikke? Hvis vi nu for eksempel giver den her nogle seeds. Kan vi ikke få nogle seeds? Lad os lige prøve at se. Er der ikke nogle seeds for det her? Mhm. Fik en enderlille. Hold da op. Nice. Nå. Men jeg ved, jeg har nogle seeds til stedet. Så er det bare lige med at finde dem. Godt. Jeg samler nogle seeds op. Lad os prøve at se her. Det vil sige, hvis du kommer herover af for eksempel. Kan jeg ikke lige få nogle seeds til at lokke dig herover for eksempel. Sådan her. Herover, så burde du blive... Ja, så bliver du fodret. Hvad hvis du kommer herover? Kom herover. Ja, så burde de begge to blive fodret. Prøv at se. Hvad med... Kunne I blive fodret begge to, måske? Det virker sådan lidt... Det virker ikke sådan super godt, vel? Hvis jeg så selv gør det. Så kom der en lille baby ind. Okay, det er godt virke, som om den måske er cool down, eller måske har et problem. I don't know. Ja, ja. Men så ved vi det. Vi kan i hvert fald lade den her stå, så får vi nogle flere kyllinger med tiden. Vi kunne også i princippet lave en, der for eksempel gav gulerødder, så de her kunne formere sig. Vi har bare ikke gulerødder lige nu. Men man kunne lave nogle buer, hvor man puttede de her ind, og så ville de automatisk blive fodret og formere sig. Det er faktisk rimelig smart, synes jeg. Så det vil jeg nok lige arbejde lidt videre. Det vil jeg nok prøve på et tidspunkt at opgradere dem en gang. Jeg tror måske, hvis man opgraderer dem for eksempel, så kan det være, at man kan have flere ting inden ad gangen. Måske. Det kan også være, man ikke kan. Jeg ved det ikke. Det er bare et bud. Men man kan lave sådan en rimelig basic mob farm med, at den her fodrer og den her dræber. Så det burde være rimelig nemt, tror jeg. I don't know. Det er vel et forsøg værd. Jeg skulle lige til at runde episoden af, og så ser jeg det her Shugoth Ooze. Hvad? Hvorfor det kom her? Det ser ud som om, det kommer ind fra den her bygning. Er der noget herinde så? Der er noget dernede. Der er et name tag hernede. Lad os prøve at grave ned til det. Det virker som om, der er et eller andet, der påvirker det her. Lad os prøve at grave en gang. Shugoth Ooze. Det må være en eller anden form for boss-ting. Jeg ville egentlig runde episoden af her, men jeg synes måske lige, vi skal kigge på det her. Så det bliver vi lige nødt til at finde ud af, hvad det er for noget, det her. Lad os prøve at se. Godt. Det virker mega mærkeligt. Der er bare kommet sådan en kæmpe plamage her, og det kommer fra det mod, der hedder Abyssal Craft. Så ved vi altså bare, det er ondt. Lad os prøve at se. Det var også det, vi udforskede lidt tidligere, det der sorte område. Det er fra det mod, det kommer. Nå, okay, så vi bliver lige nødt til at finde ud af, hvad det er for noget. Det er måske den, der kommer herovre fra. Altså, det name tag, der er hernede. Jeg ved det selvfølgelig ikke, men man kunne godt forestille sig, det kunne man ikke. Der er en kæmpe plamage, og så er der et name tag herovre. Det må vi lige undersøge. Lad os se. Det kan være, jeg går med en død møde lige her. Jeg ved det ikke, men det virker mega mærkeligt. Lad os prøve at se. Der forsvandt name tagget lidt. Ej, det er hernede stadig. Bare fordi det er lidt svært at se. Okay. Så må vi se, hvad vi går i møde her. Nå, det er bare sådan en. Okay, så er det altså ikke den, der har lavet plamasen. Det er en Violent Chupacabra. Dem har vi kæmpet mod før. Bare ikke de her Violent nogen. Sådan der. Okidoki. Det var så ikke den, der lavede det her. Nå, så er vi nødt til at udforske lidt, hvad det så er, der har lavet de her sådan ting. Fordi det virker altså sådan rimelig mærkeligt, vil jeg sige. Gider du gå væk? Okay. Det synes jeg godt nok er mærkeligt. Hvor kan det så komme fra? Det her uges noget, og spreder det sig? Hvad er det der? Er det den der? Det er den der, der har lavet det? Hold da op. Hvad er det for noget? Lad os lige prøve at komme op og se en gang. Mhm. Det er... Jeg synes også, der var noget, der sad og brølede på et tidspunkt. Jeg kunne ikke finde ud af, hvad det var. En Lesser Shugoth. Wow, hvad er du? Wow, hvor er du grim! Den laver alt om! Jeg er lige nødt til at gå ned og få noget liv. Sådan her. Shugoth, hvad gør du? Hvorfor er du så ond? Lad være med det der! Lad være! Du ødelægger alting! Hjælp mig med dig! Hjælp dig, hvor der er nogen, der kan hjælpe mig her! Jeg kan ikke passe, at jeg skal kæmpe mod Shugothen alene. Jeg håber, det forsvinder igen bagefter, ellers er sådan lidt irriterende. Skal vi lige have noget mere liv? Sådan der. Ej, nej, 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 det er helt galt det der. Sådan der. Ja, kom så, Shugoth. Kom så, en mere. Åh, jeg forsvinder det. Det ser ikke sådan ud, vel?
Okay, lad os lige prøve at se, om den har droppet noget her. Nej. Hvorfor det? Hvorfor skal der være det her? Det er sjovt. Uff, nej, hvad har du lavet? Det var da voldsomt irriterende. Det har bare ødelagt min by totalt meget. Wow, så sad der bare lige sådan en grimmerian deroppe lige og knurrede af mig. Nå. Men lad os lige tage et spørgsmål her, inden vi runder helt af. Det her må jeg rydde op sådan off-cam. Så jeg har fået det her spørgsmål. Det er ikke et spørgsmål. Det er en, der siger, at hvorfor at ting er runde i Minecraft, når hele konceptet er, at det skal være firkantet. Og jeg har også svaret vedkommende. Altså, jeg tænker, altså, jeg spiller Vanilla i mange år, og jeg har egentlig bare tilføjet et mod, der gør, at nogle ting ser lidt mere realistisk ud. Blandt andet er det her med, at træer er runde, og jeg synes faktisk, det er meget skægt. Altså, jeg ved godt, det er sådan... ikke gør sådan, at bygninger bliver pænere, de bygninger, som naturligt bruger træ, men jeg kan egentlig godt lide det, jeg synes ikke, at det gør sådan, at jeg ikke har lyst til at spille Minecraft. Jeg synes bare, det ser meget skægt ud, at de er runde. Altså, jeg ved ikke, at der er andre, der har det sådan, at det ser sådan mega irriterende at se på. Jeg synes bare, det er sådan en meget dejlig afveksling, at der er noget af det, der er rundt. For bygningen her ser selvfølgelig ikke super lækker ud, når de er runde, men det kan man erstatte med andre blok, hvis det endelig skulle være. Så jeg synes egentlig, det er okay, at de er der, at det her mod er her. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for et mod, men jeg kan meget godt lide de runde. Så. Men det var mere eller mindre ordene. Nu vil jeg runde af og lige få ryddet op her i basen en gang, inden at det går løs næste gang. Nå, men jeg vil sige tusind tak, fordi du sidder med, og jeg håber, du nød afsnittet. Hvis du har nyt afsnittet, så er du meget velkommen til at smide et like. Hvis du ikke kunne lide afsnittet, så er du også velkommen til at smide et dislike. Ellers så håber jeg altså bare, at du har lyst til at se med næste gang. Vi ses. Hej hej.